Lava. The Mohammed. Pick up the phone, Bow, bow. De skyder den taser, men rammer ikke Big Mom. Wow. Everstate, gør vi sælger slik. Trøje hviler på mig og en MC. Anders på min rør, jeg isper moja, der skal der ske. Sælger heroin i store mængder, ikke nogen taskag. Hustyveri, jeg har ikke brug for nogen house key. Giver mig 35 måneder, fordi jeg er muslim. Har så mange penge på mig, ja, Big Mo, han tager din pige. Fucker ikke med politiet, kun min bror har moody. For fuck Antonia, han har menstruation, ja, han er moody. Larry is mine, så jeg kan Big Mo poster, jeg beslager page. Big Mo, han laver bankerier, Big Mo laver big bands. Big Mo, han ruller nu med tonen, ruller Hellcat, Alpha Style. We better get rich, wow. Ali var her, det er min elskede fætter. Mig og ham laver flere penge end TBF, jeg fucking sælger. Big Mo, han er på vej op, ja, de alle andre sænker. De prøver at få Big Mo bag, de tager mig med nogle fucking lænker. Trøje hviler på mig og en MC. Anders på min rør, jeg isper moja, der skal der ske. Sælger heroin i store mængder, ikke nogen taskag. Hustyveri, jeg har ikke brug for nogen house key. Giver mig 35 måneder, fordi jeg er muslim. Har så mange penge på mig, ja, Big Mo, han tager din pige. Fucker ikke med politiet, kun min bror har moody. For fuck Antonia, han har menstruation, ja, han er moody.